Oh shit! Hvad er der to? Jeg kan måske sådan der. Baby! Brandon! Baby, bliver lavet! Det er slægtshow, mand! Det er slægtshow, mand! Det er slægtshow, mand! Det er slægtshow! Oh my god, så kom herover, så vi bare siger, ja, Oh my god, jeg wasted det ikke. Det gik her, det man. kan være Oh shit! Hvad fanden er det her? Okay, vær helt stille. Godt. Oh my fucking god. Nu lader du